Hvad holder du? Hvad hedder du? Oliver? Dag, Oliver. Har du været sød hele året? Ja. Skal vi ikke se, om vi har en pakke til dig så? Jeg kan aldrig blive fotograferet så meget for sit liv. Julemand, kig lige over. Så råber du, julemand, jeg får lige under en liste til. Nej! Det var heller ikke noget i. Er der flere dernede? Er den tom? Så ser jeg lige, om jeg kan finde en herude. Ja. Det er en god idé. Ja, ved du, hvorfor er det? Ja, selvfølgelig. Ej, hvor er det. Men han kommer igen, han er flere færre. Han er fuldstændig. Han bliver nødt til, han kunne ikke finde. Gaven er i restordre. Nej. Har du været så sød, Oliver? Rolig, Cæsar. Det var bare julemanden. Værsgo. Det er til dig. Fra mig. Så får han på Michael Karl. Ha' det godt. Ja. Farvel, julemand. Hej, hej. Kan du have det, Oliver? Skal vi ikke tage dem? Hej, hej. Farvel, julemand. Nej, det er det.